Jeg stemmer. Enhed. Mit navn er Sune Blom, er folketingskandidat for Enhedslisten i København. Vi er her i dag for at vise, at Enhedslisten går forrest i kampen for at gøre rent efter VKO's uanstændige og uværdige politik gennem de sidste 10 år. Vi vil gøre op med, at det skal være efterlønnere, folk på dagpenge, folk på kontanthjælp, der skal betale for rige skattelettelser. Vi vil sørge for, at man i fremtiden modtager flygtninge med et smil i stedet for en kold skulder. Det venstre, der stadig føler kærlighed til mennesker. De mennesker, det er et faktum, danner ryggen i vores samfund, men som bliver behandlet som afskum. Sætter mit eks på det for det enhed. Jo, det var enhed. De røde grønne bedre kendt som